Hej folkens. I dag der laver jeg en video omkring antibiotika, som der er aspartam i de opløselige af dem, som er i amacillin. Og jeg er inde på minmedicin.dk, og de nævner kun, at man skal være påpasselig med at bruge amacillin opløselige tabletter, hvis det er, man har følingssygdom. Det vil sige, at hvis det er, at du ikke kan nedbryde fenalin, aminosyren, som der er aspartam. Der står absolut intet omkring bivirkningerne af aspartams 92 bivirkninger. Jeg vil lige først gå ind og nævne bivirkningerne på amacillins bivirkninger. Og så bag så vil jeg så nævne aspartams generelle bivirkninger, som der skjules inde på minmedicin.dk. Og det er ikke første gang, jeg ser, at aspartammedicin, der, hvor der ikke nævnes, hvad for nogle bivirkninger der er ved det. Og det synes jeg ikke er i orden. Så bivirkningerne ved de her amacillin-piller er almindelig 1-10%, diarré, kvalme, hududslæt. Meget sjældne under 0,01%. Under 0,01%. Leverbetændelse, tyktarmsbetændelse, blodmangel, hæmning af blodets evne til at størkne, tendens til blødninger, øget risiko for infektioner på grund af mangel på hvide blodlegemer, øget tendens til blødning på grund af fald af i antallet af blodplader, kramper, svimmelhed, ufrivillige rykkende bevægelser. Alvorlig hudreaktion, hvor huden går til grunde. Allergisk hævelse i ansigtet samt mundhulen og strubehovedet. Allergiske reaktioner. Anafylaktisk chok, som er en akut alvorlig allergisk tilstand. Og svampeinfektion. Og ikke kendt bivirkning er Jarisch-Herxheimers reaktion. Det var bivirkningerne ved det her amacillin antibiotika. Og det bør ikke anvendes, hvis man er overfølsom over for penicillin og andre penicillin-lignende midler. Og ved kyssesyge, der risikoen for hudslæt er stor. Og opløselige tabletter indeholder aspartam, der omdannes til fenalin i organismen, og derfor ikke anvendes, hvis man har følingssygdom, enzymdefekt, der bevirker, at fenalin ikke kan nedbrydes. Ja. Og bivirkninger på aspartam, som er fra FDA's liste, det vil sige Food and Drug Administration i USA, fra deres liste af, som jeg har fundet i Robert Curtis' bog. Det vil jeg gerne nævne her. 92 bivirkninger på aspartam. Det er så ikke alle sammen der her, men der er cirka 50. Synkebesvær, død, astma, udslæt, nællefeber, forvirring, diarré, kronisk hoste, migræne, brændende øjne og hals, dårlig hukommelse, vægtforøgelse, hårtab, svimmelhed, rystelser, højt blodtryk, fobier, kløe, hjernesvulster, ledsmerter, træthed, brændende vandladning, markante personlighedsændringer, anfald og kramper, træthed, angstanfald, blodansamlinger, kan ikke samle tankerne, for hurtig hjerterytme, åndedrætsproblemer, depression, hjertebanken, tinnitus, kronisk træthed, ansigtsrødmen, hukommelsesbesvær, tinnitus, hjertebanken, øget infektionsmodtagelighed, søvnløshed, gigt, panikanfald, menstruationsproblemer, impotens, usammenhængende tale, irritation, andre allergilignende reaktioner, hukommelsessvigt, ansigtsrødmen, overdreven tørst og sult, astmatiske reaktioner, problemer med blodsukkerkontrollen, problemer med blodsukkerkontrollen,
muskelkramper, uregelmæssig hjerterytme, kvalme og opkastninger, manglende koncentrationsevne, brystsmerter, følelsesløshed eller snoren i fingrene. Det var så nogle af aspartams bivirkninger. Der er mange flere. Men det var lige en hurtig video her omkring imacillin antibiotika. Og hvis der er, I gerne vil have noget andet antibiotika, nu er jeg selvfølgelig ikke læge, men naturlige antibiotika er hvidløg, som man kan skære ud i små tern i vand, og putte cayennepeber i, som også er godt, med C-vitamin i, og drikke det, inden man skal sove, eller 3 gange om dagen cirka. C-vitamin tilskud, som der dræber infektioner og styrker immunforsvaret. Kolid sølvvand skulle også virke altså godt som antibiotika. Og ja, det kan man bruge, hvis man er syg. Og husk, når I også lægen, hvis I skal have noget antibiotika, så bed om noget uden aspartam i. Også hvis det er til jeres børn. Der er også aspartam i børneantibiotika. Så det var en lille oplysningsvideo her. Jeg håber, I fik noget ud af den. Og jeg kommer tilbage med en ny video hurtigst muligt, håber jeg. Så ha' det godt. Hej hej.